Denne gang er vi taget til den anden ende af verden for at deltage i det, som af nogen betragtes som egentligt nødhjælpsarbejde. Det foregår såvel nat som dag og i begge tilfælde med en kaliber 12 tæt til kinden og et gedint foranhold til såvel hurtige som høje fugle.